Vi har fået den her opgave, hvor vi skulle undersøge vores egen arbejdsproces. Og det kan man jo gribe an på mange måder. Men jeg kan bedst lide at gribe det an på den her måde med, at jeg starter med bare et ord, og så laver jeg en brainstorm på det ord, hvor jeg ligesom, der er en masse grene, og der spreder sig ud til en kæmpe stor vifte af mange ord, hvor det første ord ikke har noget at gøre med de ord, der kommer i den yderste cirkel nødvendigvis. Men det er den proces, jeg kommer igennem for at finde frem til nogle spændende og interessante emner. Og jeg har så valgt at lave den her research-bog, hvor jeg starter med at skrive den her brainstorm ind, og så tager jeg ligesom fat i nogle enkelte ord og går dybere ind i dem og begynder at undersøge, hvad ligger der egentlig bag de ord, eller hvad kan jeg bruge dem til i min designproces. Og der finder jeg nogle billeder, der beskriver det ord, eller nogle stofprøver, eller nogle bånd, eller det kan være alle mulige ting, perler, eller sjove dippedutter, man har. Der har jeg taget lidt fat på nogle spændetrøjer, hvordan de ligesom er dekoreret og skruet sammen. Og så herover har jeg lidt, hvad sådan nogle er lavet af, noget lærred, nogle billeder af noget lærred. Så bruger jeg de ting og sager til at putte ind i min bog, som kan inspirere mig senere hen. Og det gør jeg så egentlig med alle mulige ord. Bare sådan tømmer hovedet og finder alle de ting, der inspirerer mig, og putter ind i den her bog. Og det er ligesom så mit første redskab i min arbejdsproces og i den her designproces. Når jeg så synes, at nu er mit hoved tømt for alle de her idéer, så tager jeg ligesom det næste skridt, hvor jeg finder nogle materialer frem og begynder at lave nogle syprøver efter de idéer, jeg nu har haft, og kigger på nogle af mine billeder og ser, hvordan jeg kan overføre det til tøj og til design, som jo er målet med alt det her. Og så sidder jeg og hygger mig lidt med at sy nogle fjer sammen og lave nogle stofprøver, hvor jeg kvilter lidt og nogle forskellige ting. Så går jeg ligesom til en anden fase, hvor jeg går igennem min bog igen, og så udvælger jeg de ting, som jeg allerbedst kunne lide. Og de ting tager jeg så op på et moodboard, så jeg ligesom har det tættere på mig. Og ud fra de emner, der begynder jeg så at sidde og skitse idéer. Og så der kan man jo bruge metervis af papir, fordi der skal blyanten bare bruges igennem. Og så forhåbentlig har man fået inspireret sig selv så meget, så man har en hel masse gode idéer til alt det her tøj og den kollektion, man skal lave. Den her opgave har gjort mig meget bevidst om min designproces og min arbejdsproces, hvor det er godt for mig at starte, og hvor det også er godt for mig at slutte. Jeg er blevet mere bevidst om, hvad for nogle faser jeg skal gå igennem for at komme frem til et godt resultat. Det er altid rart at have inspirationskilder liggende til en anden god gang, hvis man har brug for det. Det er jo ikke altid, man lige er inspireret, så er det meget rart lige at have tidligere materiale, man kan hive frem og bruge.